er på mål, jo! Philip! Stort set værre kamp, ja. Så vi kan analysere det og alt sådan noget, alle de fejl, vi laver. Ja, det er jo de er jo overrasket for nogle af de ting, vi finder frem til. Jeg tror ikke på, at I kan se igen. Kutter sætter og analyserer dem derhjemme og alt sådan noget. Hvor mange mere kommer vi vinder offensivt og defensivt? Og, ja. Tak, Mathias! Ro på!